Jamen, vi har egentlig altid haft lidt problemer med sådan at placere, hvad for en genre vores musik er, fordi vi sådan måske lidt har taget lidt fra alle mulige forskellige genrer. Og så også i og med, at Marie-Louise og Niklas er meget sådan forskellige, og kommer fra forskellige musikalske baggrunde. Ja, hvor du hører ikke meget rock, sådan, hvor vi måske har været lidt mere dance-agtige og lidt mere poppet. Og det tror jeg stadig, vi holder lidt fast i, hvor vi så trækker hinanden i lidt forskellige retninger. Mm. Altså, og så er det jo hele tiden det her med, at man bliver inspireret af nye tiltag og nye trends og gamle ting, som man synes er fede at blande med det og et eller andet. Hvor det bare handler om, at det skal være noget, vi får det rart i kroppen af at lave og spille. Og spille live. Jamen, så har vi altid haft det her med, at vi gerne vil lave musik, der både taler til sindet, men også rigtig meget til kroppen. At det er noget, man kan mærke. Jeg har det personligt sådan, når jeg er til koncerter, så vil jeg rigtig gerne kunne mærke tingene i brystet. Og sådan, det er det, der sådan giver mig det der rush, jeg skal have, når jeg er til koncert. Det vil jeg også gerne kunne med vores musik. Men samtidig også røre folk på nogle andre plan. Men det er jo meget din ting med at skrive nogle tekster, som rører folk. Og noget skrøbelighed. Mm. Og noget styrke på den anden side. Jeg synes, at det virker som om, vi kan godt lide, når noget er flabet. Altså, det føler jeg, at vi alle sammen søger ret meget. I hvert fald tit, når jeg opdager noget, så er det tit det der flabet i det, der inspirerer mig. Mm. Det er lidt ekstremt, måske. Ja, sådan lidt. Wow, det regner man ikke med. Det, altså, vi gør det lidt på hver vores måde, tror jeg. Men det er i hvert fald vigtigt, at der er sådan et element, der er sådan lidt flabethed og lidt grovkornet-agtigt. Ja, men det er noget med sådan at prøve at se, hvor langt man kan tage den til, at det sådan, måske er sådan lige ved at være lidt irriterende, faktisk. Ja. Men at det er så fedt alligevel, fordi jeg synes, den der sådan irriterende ting, som man kan finde en eller anden lyd, der er irriterende, og bruge den på en måde, som giver mening. Så det er sådan, altså, så bliver det sådan, det får sådan et aggressivt udtryk på en eller anden måde. Jeg kan huske dengang, vi lavede hornet i vores nummer Damage Done. Så spillede jeg det for min mor. Hun synes, det var vildt godt nummer, men det der horn, synes hun skulle fjernes. Det var sgu for irriterende. Men det holdt vi fast i, og så tror jeg, hun har lært at leve med det med tiden. Og jeg tror også, det er sådan noget, der gør, at det måske bliver lidt noget andet end bare et straight on pop nummer. Ja. Altså, at man kan lave nogle ting, som krasser lidt i folks ører. Ja, der er noget til stilling til i hvert fald. Altså sådan, ja. Enten så hader man det, eller så elsker man det. Ja. Og det tror jeg er federe. Det er sådan lidt mere pænt på en måde. Ja, det er egentlig mit generelle indtryk, at vores musik er enten noget, man synes er fedt, eller så synes man, det er noget værre lort. Altså, men det vil jeg egentlig hellere, end at folk de synes, at det er meget fint. Altså, så er det jo lige det. Ja. Så, men vi har ikke alle nogen regler i forhold til det her med genre. Det er altid, det ender bare med at blive NORÉLL i sidste ende. Starter ud med at lave et eller andet, som måske i første omgang kan være hvad som helst. Men så efterhånden, så arbejder man sig frem til at lave noget, som er os. Og kombinationen af vores måde at producere på, og Marie-Louise's måde at skrive på og synge på. Det er ligesom endt med at blive til NORÉLL. Og det er jo dejligt at have en følelse af, at man kan lave, at når vi laver noget sammen, så bliver det det her. At det ikke er noget, man skal søge efter at lave på en eller anden måde. Det sker af sig selv. Ja. Så vi laver jo bare ting, vi synes er fede lige for tiden. Og hvis vi synes, at den her sang passer til et lidt hip-hoppet groove, så gør vi det. Og så prøver vi at smide noget andet ind over, som krasser lidt, eller et eller andet, som måske tager det et lidt tredje sted hen. Det er ikke så genrebestemt. Nej, og det synes jeg, det er jo også det, der er det sjove ved at lave musik, synes jeg, i hvert fald i den her sammenhæng, det er, at der er ikke nogen regler med det. Vi laver ligesom det, vi nu laver, og så er der ikke et eller andet koncept, vi sådan trækker ned over hovedet på det. Mm. Fordi det kan bare spænde ben for projektet, og spænde ben for sig selv og ens egen proces sådan hen ad vejen. Men det må vi ikke, fordi så bliver det for poppet, eller det må vi ikke, fordi så bliver det for et eller andet. Og det synes jeg ødelægger en kreativ proces. Og det tror jeg, vi er blevet enige om, at der er ikke noget med, at det må vi ikke. Altså, så prøver vi det, og så er alle åbne for, nu prøver vi at gå den her vej med det. Hvis det ikke virker, så virker det ikke. Hvis det virker, så virker det. Og det er jo ligesom den, at så laver man en masse numre, og til sidst så sidder man med fem numre, som er fede, som har en eller anden ting. Ja, selvom man bruger forskellige ting af, så ender det jo også tit med, at det bliver den samme lyd, fordi vi alle sammen er inde over og trækker i de der forskellige retninger. Så det, altså, det er en legeplads, men det ender altså med at blive sådan, der er en rød tråd i hvert fald. Mm. På en eller anden måde i hvert fald. Så det er også svært egentlig at sige, at der er nogle specifikke kunstnere eller sådan, artister, vi er ekstra inspireret af, fordi det er meget sådan brudstykker af forskellige ting.
Og sådan, og vi har jo ikke lyst til at sætte os sådan ind og sige, at vi laver sådan noget, som de her gør, fordi det føler vi ikke, vi gør. Vi laver det, vi har lyst til, og så kan det være, at der er nogle andre, der kommer og siger, det minder lidt om det der. Ja, det kan det godt være. Altså, ja. Men det, der er ikke en eller anden sådan ting med, at nu skal vi lave det her. Altså, og det er fedt og befriende. Og måske også noget, som folk, når de tænker NORÉLL, så er det måske sådan en lille smule overraskende, hvad kommer der. Altså, man kan ikke sådan tænke, om NORÉLL, det er det her. Det er jo sådan om lærerigt. Ja. Altså, det er jo et stort kompromis, når man er så forskellige, som vi er. Men på den måde, så har man jo også bare lært at, sådan, at omfavne ting, man måske ikke til at starte med ville være sådan, have brugt eller et eller andet, og så finder man ud af, okay, shit. Ja. Der er, altså, spektret af muligheder inden for lyd, kan godt bevæge sig sådan. Jo, altså hvis man lærer at gå på kompromis og ligesom prøve ting af, hvor man måske først har tænkt om. Altså det der med, at drengene har været meget poppet, og jeg har nok gået lidt mere over i nogle andre genrer primært. Altså man ved at ligesom omfavne deres idéer også, i stedet for bare at være sådan, nej, det gider jeg ikke, fordi det kan jeg ikke lide. Altså så lærer man også, at man kan bruge lyde, der måske er defineret meget genre, altså sådan på nye måder, ikke? Mm. Og at man kan få det vendt til. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige nu. Vi får også til at vide, at selvom vi måske har lavet altså et popnummer, som har et bestemt tempo, at der tit så er hip-hop elementer i, for eksempel trommerne, og det er ikke sådan normalt, man vil bruge det i det tempo, vi laver musik i, kan man sige. Også, jeg tror også, det gør meget, at vi tit selv sidder og laver lyden, og så bliver det eller andet, på en eller anden måde sådan noget andet. Og sammensætningen bliver sådan lidt forskellig og lidt underlig på en god måde. Ja. Ja, det her kompromis, altså jeg synes egentlig ikke, at sådan musikken ender med at være sådan et kompromis, men det er, man kan sige, sådan personligt hver for sig, må man ligesom give sig i nogle forskellige situationer med, at så kan det være, at hvis nu du er gået ud af en eller anden vej med et nummer, og du så synes, at nu bliver det for poppet, så er sådan, men prøv lige at fortsætte eller et eller andet. Og så ender det alligevel med at blive noget, vi alle sammen godt kan lide. Ja. Så jeg synes, det, man kan høre i musik, når folk er gået på kompromis, så er det sådan en, det er lidt det, vi snakker om før, det her med, at hvis man ikke sådan, så kan man ikke tage stilling til det, så er det sådan et sted midt imellem, fordi man er bange for, at folk ikke kan lide det. Ja. Eller hvordan vil de så ikke spille det i radioen, fordi at det er lidt, det larmer for meget, eller det gør et eller andet. Ja, altså i sidste ende, så for mig der ender det i hvert fald ikke med at være et kompromis, eller sådan. Lærer man ligesom at elske de der ting, som måske har været et kompromis til at starte med. Altså man, så giver det ligesom mening i sidste ende. Jamen jeg synes, man skal se kompromiserne som en mulighed for at udvikle og udfordre sig selv også. Fordi man skal jo nok få det lavet sådan, så at man synes, det er nice, fordi ellers vil man jo ikke altså, ende med. Vi vil nok ikke udgive det i hvert fald. Nej, lige præcis. Altså, man er jo forventet enig med, med sig selv og de beslutninger, man har taget rent kreativt. Ja. Altså, det er sådan noget, jeg synes er rigtig fedt ved NORÉLL, at man sådan, at som sagt, at vi laver ikke, vi går ikke efter at lave et eller andet bestemt. Eller sådan, nu skal vi lave et radiohit, eller nu skal vi lave et meget mørkt nummer, eller et eller andet. Vi laver ligesom det, vi godt kan lide, og jeg tror, det er sådan ligesom kombinationen af os tre, der gør, at det bliver NORÉLL, og det gør noget, som vi synes er noget andet end alt muligt andet i hvert fald. Det er også tit, idéerne starter et sted, og så arbejder man på en eller anden idé, og når det så er færdigt nummer, så er det noget helt andet end det, man havde forestillet sig til at starte med. Man kan ikke rigtig planlægge det. Nej. Overhovedet. Nej, det er det. Det er det, der gør det sjovt, jo. Ja.